there are cars around here. Det er en lille og så over fast op i lige prøve at lige prøve at jeg kører selv i bagtid og om jeg tager op lige om det. Ja, tror sgu ikke, jeg kommer mandag. Eller det ved jeg gør ikke. Hej. Hej. Du går ikke på mandag?